Malte, i søndags spillede I imod et helt professionelt hold. Spillere, der ikke bestiller andet end at spille fodbold. Set udefra ser det ud, som om I spiller stort set lige op med dem. Men hvordan føles det inde på banen? Jo, det synes jeg egentlig også. Det er meget det samme. Jeg tror ikke, at det er i de 90 minutter, der måske er så afgørende, om man er semiprofessionel eller heltidsprofessionel. Jeg tror mere, at det er i forberedelsen op til, at man kan måske kun tænke på fodbold, og måske er forberedelsen på banen også lidt mere skarp i forhold til, at alle kun er dedikeret til det. Men jeg tror, at i de 90 minutter, man er gang derinde, der er det meget det samme. Er der andre hold i rækken, hvor man føler, at de mere er på jeres træningsniveau? Nej, igen, jeg tror ikke igennem de 90 minutter, der synes jeg ikke, at man kan mærke den store forskel. Altså, jeg synes, vi er godt med, om det er de første 10 minutter eller de sidste 10, der tror jeg. Men det er måske også den måde, vi træner på her, at vi træner hårdt igennem. Så jeg tror, at der er ikke den store forskel, uanset hvilket hold der er. Men det vil sige, der kan være noget med nogle detaljer, der kan være noget med nogle faste situationer og sådan noget, hvor man træner mere. Ja, men det er jo klart, at de har mere tid til at gå i detaljerne med visse dele af spillet, ikke? Men ud af det, synes tror jeg ikke, at der er den store forskel i det. Det er i hvert fald ikke der, undskyldning er for, at vi skal ligge ned i den ende, hvor vi gør. Så er det Roskilde på søndag. Hvad er det for en type hold, synes du? Ja, det er i hvert fald en type hold, vi har haft det svært med indtil videre. Vi har fået 0 point mod dem i de to kampe der, så der er noget, der skal revanceres. Men ellers så synes jeg, på papiret er det et rigtig godt hold. De har mange gode spillere, der har spillet større adresser også end Roskilde. Så det bliver uden tvivl rigtig svært, men jeg tror, at nu kommer den tid, hvor vi skal have revanche, og det er ved at være på tide.